Mine damer og herrer, aftens sidste fænomen. Fænomen nummer 6. Manden, der ikke kan fløjte. Tak skal I have, mand. Tak skal I have. Det er bare... Hold kæft, hvor er det fedt at være, mand. Ej, jeg tager den løn! Hey, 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 hey. Hold kæft, det bliver en fed aften, mand. Jeg er lige blevet smidt ind her for at lade være med at fløjte nogle melodier for jer. Og lige at komme til at koge lidt, mand, og det har jeg lovet at gøre. Og jeg vil starte om lidt, så vil jeg starte med en... jeg tror, at kraften ikke engang, at jeg lyver, hvis jeg siger, at... Er jeg allerede lød værd med at fløjte den som 8-9-årig eller sådan noget lignende, mand? Det var, wow, en lille purk, mand. Gider du være med at fløjte den? Yes! Se, mine damer og herrer. Jeg tror lige, jeg skal have noget toneværk op for fyrmesteren, ikke? Hey, den kan vi ikke rigtig bruge til noget fest, så skal vi prøve noget andet? Okay, gamle grædegøjler, den var bedre, da den snupper vi. Vi kører, mand. Kom her, her er den. Tak skal I have. Fedt os. Kæreste! Se jer! Tak skal I have. Dejligt. Så smider jeg lige en sjæler ind her. Jeg smider kraftigt lige en sjæler her i manisen, mand. Jeg har bare fundet ud af, at folk bare pis godt kan lide at lade være med at høre en sjæler på det tidspunkt af aftenen, ikke? Så jeg tror lige, at jeg lader være med at fløjte sådan en. Og den her kan jeg lige sige, den er på min sidste nye CD. De 10 bedste, jeg ikke fløjter. Som jeg selv er rigtig glad for, mand. Den her, den kommer herfra, mand. Okay, guys, come on. Hold nu. Så skal jeg have det fedt. Jeg må indrømme, altså, jeg får kraftigt nok selv lige tårer her, mand, når jeg ikke fløjter den, det gør jeg. Så slutter jeg lige med en, som jeg ved, I alle sammen kender. Det er en gammel Kim Larsen i dig, og den kender jeg bare. Og det, jeg siger nu, det mener jeg kraftedme. Det mener jeg kraftedme hernede fra, mand. Hvis I har lyst, så lad lige være med at fløjte med alle sammen, ikke? Det vil bare være... Wait, hvor vil det være en fed afslutning, mand. Okay, drenge, hit it!